Hej, det er Thomas Frølich fra bestinvest.dk. Vi skal i denne video kigge nærmere på investeringsstrategien Den Nøgne Put og på hvordan at du som investor kan blive betalt for at købe aktier billigt. Det er en strategi, som generelt har mindre risiko og mindre udsving end almindelig aktiehandel, men med samme eller større potentiale for afkast. Først og fremmest skal vi se på, hvad er Den Nøgne Put? Den Nøgne Put er en optionsstrategi baseret på at sælge put-optioner. Det er det, som på engelsk hedder Naked Put Options, som vi har oversat til Den Nøgne Put. Grunden til, at de kaldes nøgne eller naked på engelsk, er, at vi ikke har andre positioner, som dækker denne option af. Den står helt alene. Vi sælger nogle put-optioner, og når vi gør det, så forpligter vi os til at købe en bestemt aktie til en bestemt pris på et bestemt tidspunkt, så fremt aktien ligger under den aftalte pris. Når vi gør det, så modtager vi en præmie for at påtage os risikoen, meget lige med, når et forsikringsselskab skal forsikre vores hus imod brand for eksempel, så modtager de også en præmie for at påtage sig risikoen. De fleste nøgne put-optioner udløber værdiløse, og vi beholder blot præmien. I de resterende tilfælde, der bliver vi forpligtet til at købe en billig aktie, som vi så selv vælger, hvad vi vil gøre med. Hvis I nogensinde har hørt nogen sige, hvis denne her aktie nogensinde kommer ned i den her kurs, så køber jeg den. Ja, så var det nok en person, som ikke kendte til Den Nøgne Put, for de kunne faktisk have tjent penge på at afgive deres bud. I Den Nøgne Put lægger vi tidsbegrænset bud ind, og vi modtager betaling for at gøre det. Det svarer lidt til, at vi tager på tvangsaktion og byder lavt på en ejendom, vi godt kunne tænke os, og får betaling for at afgive budet. For det meste vil der være andre, som byder over os, og så får vi lov at beholde vores betaling. Og det værste, der sker, er, at vi kommer derfra med en billig ejendom. Lad os se på et eksempel. Grafen på skærmen viser kursudviklingen på JCPenney, som er en amerikansk kæde af stormagasiner. De har 1104 stormagasiner i 49 stater og kan sammenlignes lidt med Magasin i Danmark. Kursen har bevæget sig meget op og ned. Den har både været oppe i kurs 23, og den har været nede i kurs 14 hen over de seneste måneder. Da den var nede i kurs 14 og deromkring, var der spekulationer om, at de kunne være ved at gå konkurs. Og så skete der det, at den amerikanske storinvestor Warren Buffett, han gik ind og tilførte finansiering, som naturligvis gav en vis tro på, at de nok skulle overleve. Warren Buffett er jo altid en god mand at have med ombord. Han sidder på en kæmpe stor pengetank, så man ved, at han kan tilføre mere kapital, hvis der skulle gå hen og blive brug for det. Eksemplet her er fra sidst i maj måned 2013. JCPenney blev handlet til kurs 18,72 på det pågældende tidspunkt. Og efter at have analyseret aktien, så ønsker vi at forpligte os til at købe aktien til kurs 17 eller ca. 10% lavere. Hvis vi kigger på den tredje linje i den lille boks i højre side af billedet, så er der en put-option på JCPenney, som udløber den 21. juni 2013 med aftalekurs 17, og det er en put-option. Hvis vi ønsker at købe den, koster den 34 cents, og hvis vi ønsker at sælge den, får vi 32 cents. Vi ønsker at sælge den til kurs 32 cents. Optioner bliver altid handlet i bundter af 100 styk, det vil sige, at vi får $32 for at sælge en optionskontrakt, hvor vi forpligter os til at købe 100 styk JCPenney-aktier til kurs 17. Det vil sige, at skulle JCPenney falde til under kurs 17 på udløbsdagen, ja, så bliver vi forpligtet til at købe den, men vi har allerede fået 32 cents i hånden, det vil sige, at vores break-even det bliver reelt 16,68. De $32 modtager vi, fordi vi forpligter os til at købe 100 aktier den 21. juni, hvis kursen er under kurs 17. Med andre ord har vi forpligtet os til at købe 100 aktier til kurs 17, eller for $1.700 i alt. De $32 divideret med de $1.700, vi har forpligtet os til at lægge ud, svarer til en forrentning på 1,88% på kun 23 dage. Det vil man kunne gøre en 15-16 gange på et år, og det svarer til
34% på årsbasis med rentesrente. Vi behøver dog faktisk ikke sætte alle $1.700 ind på kontoen. Kapitalkravet er faktisk kun på $283. Det vil sige, at den effektive forrentning af de midler, der er bundet i handlen, er helt oppe på 11,3% på 23 dage, eller 442% per år. Det er en lidt teoretisk beregning, for der skal selvfølgelig altid være lidt ekstra i baghånden, men det rene krav er kun på $283 for at åbne positionen. Det er sådan, det fungerer. Vi modtager betalinger upfront, ligesom forsikringsselskaber. Alle optionspositioner er tidsbegrænsede, det vil sige, at der er en udløbsdato, hvor man kan konstatere, om man har tjent eller tabt penge. For hver dag, der går, bliver optionen typisk mindre værd. Hvis der ikke er nogen større udsving i kursen, så tjener vi penge for hver dag, som der går i optionens løbetid. Tid er vitterligt penge i den her strategi. Vi tjener penge, mens vi venter. Vi tjener penge, når markedet stiger, vi tjener penge, når markedet kører sidelæns, og vi tjener penge, når markedet falder en smule. Så længe at kursen på JCPenney-aktien holder sig over kurs 17, tjener vi hele præmien, og faktisk skal den ned under kurs 16,68, før vi begynder at tabe penge. I stærkt faldende markeder, så taber man typisk mindre end almindelige aktieinvestorer. Og det er fordi, at de første 10% af faldet, jamen dem har vi slet ikke nogen del i. Hvorimod en, der ejede JCPenney-aktien, han eller hun er med helt oppe fra 1872. Vi er først med fra kurs 17, og de første 32 cents har vi fået i hånden, det vil sige, at det er først ved 16,68, at vi begynder at tabe penge, og der har aktieinvestoren allerede tabt over $2. Man genererer ugenligt og månedligt cashflow og profitter. Der kommer hele tiden kontanter ind på kontoen, og hele kontoen står for det meste i en kontant beholdning. Man har en win-win situation, som vi ser det. Enten beholder man præmien, eller også så køber man en aktie billigt. Man regner med, at blot 2% af investorerne faktisk kender den her strategi. Den største risiko i den nøgne put er, at man bliver forpligtet til at købe en aktie. Vi ønsker i virkeligheden at eje så få aktier som muligt. Vi er mere interesserede i de præmieindtægter, vi kan opnå løbende. Men en gang imellem vil aktiekursen gå imod vores position, og så bliver vi forpligtet til at købe den. Det er en del af spillet. Hvis det aldrig skete, var der heller ingen, som vi betaler os præmier. Så hvor der er indtægter, er der også udgifter. Når det sker, har vi flere muligheder. Vi kan lukke positionen og tage tabet eller gevinsten. Vi kan også i nogle tilfælde forlænge optionens løbetid og eventuelt reducere det niveau, vi er forpligtet til at købe på. Og den sidste mulighed er blot at købe aktien, for derefter at leje den ud med forkøbsret, som vi siger, indtil vi har pengene hjemme på den. Det er en anden optionsstrategi, som hedder covered call optioner, som vi dækker i en anden video. Så for lige at opsummere. Den nøgne put handler altså om, at vi bliver betalt for at lægge nogle bud ind. Vi bliver betalt for at købe aktier billigt. Der er mindre risiko end i aktier, og der er mere stabile afkast. Når man handler nøgne puts, så er tid vitterligt penge. Den nøgne put tjener penge, mens du venter, og den nøgne put tjener penge, mens du sover. Men i sidste ende er det kun dig, som ved, om den nøgne put er noget for dig. Kunne du tænke dig at vide mere om den nøgne put, så kan du se mere på vores website bestinvest.dk, og du er velkommen til at kontakte mig direkte også. Tak fordi du kiggede med, og have det godt.